Jakob, en flot 2-1 sejr i Silkeborg. Hvordan var sådan din oplevelse af kampen i dag? Jamen, en vild anden halvleg. En lige kamp, hvor det var effektiviteten, der gjorde udfaldet til vores fordel. En første halvleg kunne have været bedre for os. Skulle have været bedre for os. Det var ikke så meget på den defensive struktur. De lå lukreret på nogle af de fejl, vi lavede. Og straffer os også ved en åbenlys fejl. Men det, vi var mest utilfredse med i første halvleg, det var faktisk, at vi blev for lidt målsøgende og havde for lidt offensivt mindset, når vi var på bolden. Og det snakker vi om. Strukturen var der, mulighederne var der, og så var det målet at gøre den del bedre i anden halvleg, samtidig med, at man holdt den her defensive disciplin på en nogle meget dygtige modstandere på hjemmebane her. Så det krævede, at vi kom til at lide. Og det må man også sige, at vi led, men spilleren skal også have stor ros for at, kan man sige, være med til at ændre slagsgang. Ja, hvad siger det om holdet at komme tilbage? Nu er det jo et par gange efterhånden, vi har været nede og så kommet vendt kampen rundt, og jeg forestiller mig, at det her det er måske de sværeste steder at kunne gøre det. Ja, men det er jo, det siger vel lidt om, at nu kommer vi bagud i dag på noget, der er svært sådan lige at strukturere sig ud af. Som jeg har sagt til et andet medie også, at vi løber ikke og træner defensiv omstilling med 1-3 angriber, fordi det sker sjældent. Det skete i dag, så kommer vi bagud. Men det kom ikke sådan af, at vi sådan sejlede rundt defensivt, eller offensivt var helt håbløs. Men det kom ud af den blå luft, men det skete. Men det gør jo, at vi skal ikke trykke på panikknappen, fordi det sker på den måde, som det sker. Sidste weekend var det efter en standardsituation, efter også en lige affære. Jamen det gør jo bare, at så kan vi ikke sådan gå i panik, og så lige pludselig tænke, fuck, nu skal vi op og gøre noget helt andet. Vi skal holde os til konceptet og troen på, at det vi render både at træne og spiller i weekenden, det er noget, vi tror på, og det synes jeg, at spillerne fuldførte rigtig flot i dag. Hvad for nogle ting i anden halvleg er du mest tilfreds med? Jeg tænker, det der, at vi dominerer Silkeborg. Jamen, jeg tror ikke sådan stor dominans i den her kamp, for det var en lige kamp. Der var to ting, jeg sådan hæfter mig ved, hvis vi starter med det sidste. Det er jo, at vi får en 2-1, og så forventer man, at hjemmeholdet moser på. De moser på. Vi stod stand. Vi stod rigtig, rigtig flot. Lidt lavere, end jeg gerne ville have haft, men det er sådan, det er. Nogle gange, så må man lide, og så arbejde sig hjem. Det gjorde de. Det var en af de vigtige ting. Den anden ting, det er jo effektiviteten og vores to flotte mål. Det var jo rigtig, rigtig godt, og det er jeg rigtig glad for, at vi kunne sætte sådan et par flotte situationer op. Og så lige til sidst, endnu en gang fyldt ud ved en tribune. Hvad betyder den opbakning, du og I mærker for tiden? Ja, men det er voldsomt fedt. Altså, det er jo på sådan et fint, lille, intim stadion her, så var der jo masser af lyd på fra de grønne dernede, så det er en flot, flot opbakning, og det må meget gerne fortsætte, både hjemme og ude, for det betyder noget for spillerne, at de kan mærke den opbakning, uanset hvor vi er. Spiller og træner.